klokken har placeret 3. Og specielt velkommen til dig, Niels Henrik. Tak. Tak for til vores andet webinar i den her webinarserie om offentlighedsteologi. Og anledningen, det er jo den her bog om offentlighedsteologi, som udkom i begyndelsen af november. Sidste uge var det Peter Lodberg og Ulrik Nissen fra Aarhus Universitet, der hjalp os med selve begrebet og hvad det er, vi skal forbinde med offentlighedsteologi som begreb. I dag vil vi zoome ind på den danske tradition. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Og det er dig, Niels Henrik Gregersen, professor på systematisk teologi, professor på det teologiske fakultet i systematisk teologi på Københavns Universitet, som har skrevet et af kapitlerne i bogen her, nemlig det kapitel, der handler om offentlighedsteologi i den danske tradition, eller om der er en, man kan vel også vente om som et spørgsmål, altså om der er en dansk tradition for offentlighedsteologi, og hvad det er for nogle knudepunkter, vi ser der, hvad det er for nogle rødder og ruter, har du kaldt det i undertitlen. Jeg skal sige, jeg har lidt en dobbeltrolle, Jonas Jørgensen hedder jeg. Jeg har lidt en dobbeltrolle i dag. Jeg har også bidraget til kapitlet. Samtidig så vil jeg jo være den, der modererer snakken her i dag. Og jeg vil opfordre jer til at bruge chatten her til at begynde med, hvor Niels Henrik og jeg taler lidt om indholdet i kapitlet. Og så begynder vi med de spørgsmål og kommentarer, der er på chatten, når vi åbner for diskussionen. Om sådan en 20 minutters tid eller sådan noget. Som sagt, så ser jeg meget frem til den her snak, Niels Henrik, og både fordi jeg er optaget af offentlighedsteologi, men også fordi jeg synes, at der er nogle gode og rigtig spændende eksempler i vores egen danske tradition. Dem vi jo umiddelbart kommer til at tænke på, det er vel nogen som Grundtvig selvfølgelig, der var både teolog, men også politiker, også hvad skal man sige, uddannelsesmenneske eller pædagog, eller hvad man skal kalde ham, og jo skrev og debatterede hele sit liv. Så det er vel indbegrebet af en offentlighedsteolog, før selve begrebet blev opfundet, kan man sige. Men der er jo også andre samtidige, og måske knap så kendte i vores egen historie, som er interessante. Jeg tænker både på Mondrad, altså en af Grundtvigs samtidige, og en af bidragsyderne til junigrundloven. Og også Martensen, en københavnsk biskop, eller sjællandsk biskop, som var en af de første, der diskuterede kristens socialisme, og senere hen den store diakonale bevægelse, der kom i Danmark, og i nyere tid folk som Løgstrup, men også Ole Jensen, som på forskellige måder har været med til at bidrage til en samfundsmæssig debat ud fra også en kristen teologisk ting. Så det har jeg glædet mig til, det her. Da jeg sad og tænkte over, hvordan det her kunne gribes an, så slog det mig, at en af de ting, eller det begrebspar, som man måske kan se meget af den her danske historik, det er spørgsmålet om forholdet mellem frihed, altså den enkeltes frihed, altså på forskellige niveauer, samvittighedsfrihed, frihed til at udfolde sit liv, som man vil, osv. Og så orden og samfundsorden. Er det ikke rigtigt at sige, Niels Henrik, at den spænding, altså mellem den enkeltes frihed og den orden, der skal være i samfundet, at det her noget, der er det, der har været et gennemgående tema i offentlighedsteologien i Danmark? Det tror jeg, du har ret i, Jonas. Altså, jeg skal også lige sige, at jeg har ikke skrevet det her bidrag alene, men netop sammen med dig. Så nu prøver jeg også at tale lidt for os begge to. Jo, altså frihed og social orden er selvfølgelig noget, der altid har været der. Og det, som vi så navnlig har understreget, også i vores bidrag, det er, at lad os sige, på reformationstiden, så vidste man, hvem der så at sige stod for offentligheden. Det gjorde nemlig kongen og hans embedsmænd, og kirken var også en integreret del af det. Og man kan sige, at det jo endnu også gælder faktisk i 1800-tallet, og det er jo interessant, at Mondrad er med til at drafte vores grundlov. Og der var diskussioner om det, og Grundtvig sad selv i både landstinget, og altså også på grundlovsgivende forsamling, og også i Folketinget i flere perioder.
Det, jeg vil sige, der er kendetegnet for vores situation i dag, og lad os sige fra slutningen af 1800-tallet og fremad, det er det, at der kommer flere forskellige offentligheder. Altså, der er ikke kun én offentlighed, men der er mange forskellige offentligheder, der ikke kan skrives på én form. Der er ikke et sted, hvorfra hele samfundet styres, det vil sige fra toppen, og så gælder det altså om at være med i denne statsmagt. Men der er en helt lang række forskellige offentligheder. Dem har der selvfølgelig også været tidligere, og du nævner selv, så at sige, individet, ikke? Altså opdagelse af individet, som også spiller en stor rolle helt tilbage i den tidlige kristne tradition, men også navnet i renaissancetiden osv. osv. Og hos Luther er det altså også husstanden, det vil sige, det konkrete hjem, som man havde, og familien, som vi kalder det i dag, men vores familie er nogle små skrabede familier på en 1, 2, 4, 5, 6, 7, hvis det går højt, virkelig højt, ikke? Men for eksempel Grundtvigs eget hjem, jeg har lige set en oversigt over, den bestod af simpelthen af 16 personer. Både hans brødre og søster, medhjælpere og kok og alt muligt andet. Så det var ganske almindelig husstand, sådan i den lavere middelklasse, som havde rigtig mange med. I dag er det ikke kun individet, og heller ikke kun familie eller husstand, men der er simpelthen en række forskellige offentligheder. Vi har en bred vifte af offentligheder, og derfor tror jeg, det er meget vigtigt at sige, jamen altså, offentlighedsteologien skal ikke bilde sig ind og sige, nu kan vi for det første definere, hvad offentlighedsteologien er, og nu kan vi sige, hvad den så skal gøre ude i offentligheden. Der er netop meget, mange forskellige offentligheder. Der er, og de kan ikke styres et sted fra. Vi har for eksempel økonomien, der kan regulere sig samfundet, men ikke kan styres af den. Vi har igen familiemønstre, som igen adskiller, som igen ændrer sig. Vi har kunsten, som heller ikke kan regeres. Sådan. Vi har også moralen, altså som det, som vi faktisk synes er rimeligt eller urimeligt. Og der ved vi igen, det har vi jo oplevet, hvordan det altså også ændrer sig bare over den 20-30-40-årige periode, jeg har været med til at se det. Og vi har kunsten, og vi har religionen, som så er blevet, så at sige, et særligt område blandt andre områder. Og det betyder, i den tolkning, som vi har lagt frem der, det at sige, på en måde viderefører offentlighedsteologien det anliggende, der var i den politiske teologi for 20-30 år siden. Og dog er alting anderledes, fordi i den politiske teologi dengang mente man, for det første, der var noget, der var rigtigt, der var noget, der var forkert, der var noget, der var i overensstemmelse med fremskridt, noget, der var bagudvendt. Og så var der altså altid samfundets problem. Og den har vi ikke længere. Vi kan ikke længere sige, om det er samfundets skyld, eller samfundets skyld, det hele. Vi deltager alle sammen i mange forskellige offentligheder. Og det betyder for mig også, at det i virkeligheden viser sig, at ingen teolog, men heller ikke ingen lægperson kan altså, så at sige, dække det hele. Men det lyder jo næsten som en parallel til, når man taler om folkekirken, og hvem kan tale på vegne af folkekirken. Ja, det kan ingen, og det gamle udsagn, som du sikkert kender der. Tænker du dig også, at den her flerhed af offentligheder, hvordan skal vi tænke om den? I forhold til det, vi taler om her, nemlig det med teologien. Er der nogle steder, som specielt påkalder sig vores opmærksomhed, eller som vi har, hvad skal man sige, et specielt ansvar for, når vi taler? Og der tænker jeg på, altså under det spørgsmål ligger jo diskussionen om offentlighedsteologi handler om det, der er fælles for alle, eller om det er at tale om det, som er et fælles anliggende, men ud fra et bestemt synspunkt, altså her det kristne teologiske synspunkt. Altså, er du med på, at man kan tænke sig, at offentlighedsteologi kan have begge funktioner, og det også betyder noget for, hvad det er for nogle offentligheder, man ser for os? Ja, det forstår jeg godt, men jeg tror egentlig allerførst, vil jeg sige, at der er jo nogle former for offentlighed, som jeg egentlig synes ligger tættest på, så at sige, en kirkens sag eller næstekærlighed, det har noget at gøre med det nære liv.
Og det er jo også, det er nok ikke tilfældigt, at, at sådan nogen som, altså en som Lønstrup for eksempel, og andre i hans fodspor, egentlig tog udgangspunkt i det nære liv, vi har med hinanden. Det er jo, så at sige, en lang række små offentligheder, men de har alle sammen nogle genkendelige træk, som måske kan beskrives. For eksempel, at vi har magt over hinanden. Det, at vi beder hinanden om noget, også uden at sige det, at vi egentlig håber på, at vi bliver modtaget. Og i den forstand mener jeg, at der findes nogle offentlighedsteologiske emner, som egentlig går på tværs af de her mange sektorer. Jeg er her lige til morgen blevet, jeg har haft en længere interview med en journalist omkring, altså, hvad hedder det, psykisk sårbarhed, ikke mindst blandt dem, der er yngre end de, jeg tror alle, der sidder herinde, eller i hvert fald de fleste af os, der sidder herinde. Altså, psykisk sårbarhed er noget, vi alle sammen kender til, men alligevel har det fået nogle nye former. Og det går jo på tværs af forældreopdragelse, børnenes forhold til hinanden, peer groups, de nye digitale medier, skoler, samfundsforventning til, at man skal kunne tjene sine penge selv, eller hvad det alt sammen kan være. Så jeg tror, der findes et eller andet nedenunderagtigt, de her mere specialiserede offentligheder, som jeg synes ligger meget tæt på, på det, som, det, som tro, håb og kærlighed drejer sig om, og som derfor også kirke og teologi bør dreje sig om. Og så ligger der alle de specialiserede, ikke? For eksempel har jeg selv arbejdet meget med forhold mellem tro og viden, videnskab og tro, og det er dog et meget sådan, temmelig specialiseret emne, når det kommer til stykket. Der findes også opgaver omkring økonomi og så videre. Så jeg vil egentlig sige, at der er noget, der ligger tæt på det kristendoms teologiske grundanliggende. Lad os nu bare kalde dem tro og kærlighed. Og så findes der nogle samfundssystemer, så også i offentligheden, som jeg også synes, det er vigtigt at forholde sig til, hvor det samme ikke kan siges. Mm. Altså, i økonomien kan man ikke sige, det drejer sig om tro og kærlighed. Du skal ikke have tillid til alle og hver, ikke engang til din bankrådgiver. Der findes andre viden i videnskab drejer sig ikke om din trosoverbevisning eller sådan noget lignende. Det er en længere vej. Så jeg tror, det vil være en god idé at kunne skelne mellem det, der ligger tæt på, og det, der ligger lidt længere væk. Det har vi ikke gjort i vores artikel ganske vist, men nu ved jeg for eksempel Johannes Nissen, som jeg kan se hernede, og har skrevet altså omkring perfektionsidealer. Mm. Det er noget, der driver os alle sammen, og som vi lider under, og som vi også gerne vil leve op til, og også er godt for at besøge som mennesker og ting og sager, men sandelig heller ikke særlig sjovt. Det er jo et eksempel på noget, der faktisk har at gøre med det der mere det der fælles substrat. Et andet artikel handler om identitet, identitetsdannelse. Det har også at gøre med noget, der er rimelig tæt på, men som igen kan få nogle bestemte kulturelle udtryk. Så, ja. Men du spurgte mig vel om teologiens rolle i det? Ja, fordi jeg tænker på, hvis man ser på vores danske historie, med metafor kunne man måske sige, at det er jo som at køre fra nu sidder jeg i København, og hvis jeg skulle køre til Esbjerg, jamen så er der jo en vej derover, der er afkørsler, der er veje, jeg skal følge osv. for at komme til Esbjerg. Men der er jo også forskellige muligheder. Altså, og hvad er det for nogle knudepunkter, der har været i vores danske historie, som har gjort, at vi endte, hvor vi er? Det tænker jeg, at sådan en kortlægning kan man godt lave. Og måske også det at vise nogle af de, hvad skal man sige, grundlæggende valg og store valg, hvor teologien har informeret valgene. Og jeg tænker, det er jo en vigtig deskriptiv del af offentlighedsteologien. Altså, hvilken rolle har teologien historisk spillet, når man har tænkt om samfund, når man har tænkt om familie, når man har tænkt om skole, når man har tænkt om dannelse, eller kollektiv identitet, og hvem er vi som nation, hvad er det for nogle værdier, der karakteriserer Danmark osv. Altså, og hvordan teologien har spillet ind den kristne, og i de sidste mange hundrede år, eller flere hundrede år, den lutherske kristne teologi har spillet ind på det. Det er den deskriptive del. Og så er der jo også den konstruktive del, eller hvad man skal kalde det, altså der, hvor man bruger teologien som en ressource i nutiden, og netop adresserer de udfordringer, som du selv har peget på her,
altså psykisk sårbarhed blandt unge for eksempel. Er der noget i vores kristne tradition, man kan bruge som en ressource eller som et navigationspunkt i det, hvis man skal tale om den udfordring der? Vil du ikke sige, at der er begge dele i offentlighedsteologi som begreb, altså både det deskriptive, hvilken rolle har teologien spillet og teologsengene spillet, og så det mere, hvad skal man sige, konstruktive, altså og fremadrettet, hvad er det for en slags ressource? Altså det er rigtigt, ikke? Og hvis man nu tager den deskriptive rolle først, så kan man så sige, jamen altså kristendommen som kulturtradition og som trostradition har jo influeret enormt meget på vores samfund i dag, og på, lad os sige, måske også på velfærdssamfundet og andet, og det er jo enormt vigtigt. Der skal man så til gengæld, hvor man til gengæld tror jeg ser i øjnene, at det bliver så at sige, der bliver så at sige automatisk lidt mindre af det, og det skal man måske ikke sidde og græde over, men når du stiller skarpt på teologi, så kan man bare huske, at i 1800-tallet, så var så 40-50% af alle universitetsuddannede, de var teologer, ikke? Og i dag er der altså 1% højst, ikke? Så på det deskriptive plan, ikke, der vil ikke være nogen teologer sandsynligvis med i, hvis der skal skrives en ny grundlov. Det var der vist heller ikke i 1953. Men hvad det normative angår, altså hvad vi så skal gøre, der mener jeg ikke, at der egentlig kaldes på teologer, ligesom der også kaldes på filosofer og psykologer og andet. Men der må kræves af enhver offentlighedsteolog, at man simpelthen sætter sig ind i sit stof først. Så man kan ikke komme. Så det er blevet sværere at være offentlighedsteolog i nutiden, end det var i tidligere. På en måde er det, men på en anden måde er der ikke, for jeg tror ikke, der er så mange, så at sige, det kommer simpelthen an på, at man kan sige noget interessant. Så vi kan jo godt have en offentlighedsteologi, som siger, jamen det er ud fra teologisk synspunkt eller kristens synspunkt, så er abort et problem. Ikke? Så har vi så at sige Kristelig Folkeparti som et eksempel på et parti, der næsten har overidentificeret sig med en bestemt sag. Og det bliver lidt selvfølgeligt. Jeg kan godt forestille mig, at det her emne omkring sårbarhed og perfektion, men også identitetsdannelse, at det er noget, hvor der sådan set er nogen, der har tænkt over noget på forhånd, som kunne være meget interessant, samtidig med, at man altså må lytte efter nye, efter det man kan lære af andre. Så det er et hårdt arbejde. Jeg vil sige, det er ikke blevet svært, men det er selvfølgelig et hårdt arbejde. Det er nemmere at sidde og fortolke tekster, hvis det er det, man vil, ikke? End det er at gå ud i en diskussion. Og så er en sondring, som vi så også har lavet, Jonas, du og jeg, det er det, at der findes forskellige offentlighedsteologier. Der findes jo nogen, som simpelthen ikke siger, at det er så vigtigt at hele tiden sidde og sige, at jeg er i øvrigt også teolog. Og jeg taler jo også ud fra kristendommen. Lad os sige Løgstrup. Vi kan også sige Ole Jensen som eksempler på det. Faktisk også Hal Koch. Selvom de alle sammen havde et meget stærkt teologisk grundlag for det, de siger, så er det ikke teologien, Ole Jensen kom ud med særlig meget i den økologiske debat i 70'erne. Og heller ikke med Løgstrup. Nej, men lad os prøve at gribe fat i nogle af de personer, du nævner der. Jeg tænker, det kan måske være nyttigt, selvom det bliver deskriptivt, så kan der måske også være inspiration til den offentlighedsteologiske opgave i nutiden. Så hvis vi ser på nogle af dem, som i vores egen danske tradition har været med til at tænke over det fælles med, og ud fra en teologisk informeret synsvinkel, men på en måde, som så at det, hvad skal man sige, at der ikke var krav om accept af præmissen for tænkningen, for at kunne forstå, hvad tænkningen gik ud på. Altså, for det synes jeg kendetegner om alle tre, som du nævnte her, både Hal Koch og hvad hedder det, Løgstrup og Ole Jensen, som set. Og der tænker jeg på, med Hal Koch, der blev jo demokrati som styreform, især folkestyre, og det han så som en speciel dansk tradition, ja, det blev vigtigt i den måde, som han forstod eller fremhævede offentlighedsteologi, eller bedrev offentlighedsteologi på.
Altså i, og der tænker jeg på i besættelsestiden, hvor han udbød en foredrags- eller forelæsningsrække om, om Grundtvig, som senere blev til, til en bog, og som senere blev omarbejdet igen. Men hvor, hvor et af, af biprodukterne også var den lille bog om, hvad er demokrati? Altså som jo blev en skoledannende bog, kan man vel sige, for vores danske forståelse af, hvordan skal man balancere frihed og den enkeltes frihed og frihed til at lade sig overbevise, både etisk og teologisk, men også politisk og samfundsmæssigt. Hvordan skal man lade den enkelte, balancere den enkeltes frihed altså med et fælles samfund? Altså og når, hvis vi skal have folkestyre til at fungere som et, et plausibelt bud på, hvordan man skal styre et land. Altså det var jo det, der var udfordringen eller krisen der i, altså under 2. verdenskrig. Er folkestyret et altså bagudskuende historisk levn? Har vi ikke brug for en, en stærk leder altså i, i disse krisetider altså for at, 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 at vise vejen frem, altså den fascistiske idé, kan man sige. Altså hvor Halcock argumenterer og siger, nej, der, der er netop noget i vores, både i vores tradition og vores historie, altså med, med Grundtvig, men jo sådan set også i vores teologiske tænkning, og der tænker jeg på det, ideen om altså den enkeltes frihed til at blive overbevist om, hvad, hvad der er sandt og hvad der er rigtigt. Og så at tales ved om det, diskutere, og at den diskussion, altså pågående diskussion, er folkestyret, og, og at det er en, en kultur og en etik i forhold til, til samfundet, som er på den ene side jo altså dybt kristent informeret, men den er jo også åben, altså på den måde, at ingen kan på forhånd tage patent på, hvad der er det rigtige eller det sande. Man må tales ved, og så må man finde ud af det. Altså hvis vi tager Halcock som eksempel, så er jo hans pointe, og det ved vi jo udmærket, men altså det er jo at sige, jamen et hvert demokrati hviler i en livsform. Og en livsform, det har noget at gøre med det der fælles liv, vi har med hinanden, og, og måder at omgås hinanden på, så det har at gøre med det der neden under de konkrete systemer. Og når det så kommer til demokratiet som styreform, så hævder han jo faktisk ikke, at der var en kristen demokrati. Han hævdede, at der var et nordisk demokrati. Han udgav også en bog om nordisk demokrati sammen med, med Alf Ross. Hvad hedder det? Juristen Alf Ross. Og det er jo sådan nogle, der går ting tilbage til det at løse ting på sager, på tinge. Og, og altså, hvor man, hvor man møder hinanden konkret. Så jeg synes egentlig, at Halcock er et godt eksempel på en, der både så at sige, tænker institutionelt i det politiske som styreform, som man så at sige en lille gren af, af de mange offentligheder, men altså også på det, der ligger nedenunder, nemlig det fælles liv, vi har med hinanden. Ja. Hvad med en som Løgstrup så? Hvordan ser hans offentlighedsteologi ud, hvis du skulle skitsere det? Hvad er hans bidrag til offentlighedsteologi? Han tænker slet ikke på, at han skal have en bestemt teologi, der har markeret offentlighedsteologi. Og det behøver vi andre måske slet heller ikke at gøre så tit. Men han siger jo simpelthen, han har jo læst Luther. Ikke? Han har læst Luther omkring næstekærlighed. Og om, at der er ting, man skal gøre spontant, uden at gøre det med henblik på, at man selv får noget ud af det. Og så er det, at han så laver de her analyser af tillid, som jo igen er et teologisk grundbegreb, ikke? Fordi det gode liv, det betyder at have fidusia, eller fidus til Gud. Og det er sådan set den tillid, som man siger, også ligger i det nære mellemmenneskelige liv. Så man kan sige, at her bruger han jo virkelig en inspiration fra det lutherske, og det at blive den lutherske kaldelsestanke, man bliver kaldt på. Men hvor den lutherske kaldelsestanke betød, at du skulle, at skomageren skulle være skomager, og ikke og landmand og lærer, og alle skal adlyde i den forstand, altså øvrighed, men samtidig tage vare på de svageste. Den model anvender, transponerer Løgstrup, vil jeg sige, over på et moderne liv, hvor vi taler med hinanden og faktisk stadigvæk erfarer, at der er nogen, der har magt over mig. Så det helt store ved
ved Løgstrups etiske fordring er, mener jeg, at han virkelig ser i øjnene, hvor meget magt der er i vores mellemmenneskelige relationer. Og i stedet for nogen, der siger, åh, vi skal have en utopi om den herredømmefri kommunikation, som for eksempel 20 år senere Jürgen Habermas kom med, og mange teologer gik med det netop, fordi de gerne ville være ligesom en vogue, ikke at være med på noderne, men en fuldstændig fundamental overvejning over, hvor meget vi er afhængige af hinanden, det er jo sådan set en teologisk informeret indsigt, men han går ikke rundt og praler med det. Han går ikke rundt og praler med sin teologi, så at sige. Nej, det er rigtigt. Jeg kommer også til at tænke på den tekst, som Løgstrup har skrevet om politik og etik, altså fra 69, altså hvor han bruger den her lignelse fra det Nye Testamente om den barmhjertige samaritaner, altså den, som man ikke forventer hjælp fra, som hjælper sin næste, hvor den, han hjælper, bliver til hans næste, så at sige. Og så spørger han, hvad så hvis samaritaneren ikke bare havde været barmhjertig, men hvis han havde været en politisk samaritaner, hvad havde han så gjort? Ja. Og det var et godt eksempel fra en lille tekst, som en student gjorde mig opmærksom på, der hedder Politik og Etik, og udkommet i tidsskrift Politika på Aarhus Universitet for politologerne. Og pointen er simpelthen den, at så skal man så at sige handle på en sådan måde, så det kan sættes i system. Hans eksempel på det er skattesystemet. Ja. Fordi så må man så at sige gå ind for en skat, hvor man altså viderefordeler samfundets goder på den bedst mulige måde. Ja, men der er også en etik i den idé, er der ikke det for Løgstrup? Eller en erstatning i hvert fald, for det, der burde være, nemlig følelsen og kærligheden til næsten. Vi kan jo ikke hjælpe ukrainerne ved at have varme følelser for dem hjemme i vores stue, men det kan vi faktisk kun ved at hjælpe dem på den ene eller på den anden måde, dels ved den offentlige debat om, hvor vigtigt det her er, og hvordan det stiller vores land og vores samfund i en ny situation, men også ved faktisk at hjælpe. Og det er jo altså et eksempel på, at der både er noget så at sige, noget systemisk, ikke? Der er simpelthen sådan noget, der har at gøre med, hvordan hjælper vi nu ukrainerne, så at sige, fra den danske stat og dermed på vegne af det danske folk, og hvad kan vi selv gøre ved at stå og i de grupper, vi lever i. Lige i mandags eller går havde for eksempel Politikken en stor forside, hvor de lavede en stor indsamling for Ukraine. Det er dog interessant, ikke? At de gør det, og det fyldte hele forsiden. Det sidste, som jeg godt kunne tænke mig at gribe fat i, før vi åbner op for den bredere diskussion, det er Ole Jensen. Ja. Og det har jo at gøre med, ikke bare at han kronologisk er tættest på os, men jo også det tema, som han meget arbejdede med og begyndte på at udfolde allerede, altså før det blev populært, kan man sige, nemlig spørgsmålet om klima og etik i forhold til klimaet. Hvis du skulle sætte nogle ord på, hvad karakteriserede Ole Jensen som, hvad skal man sige, offentlighedsteolog, eller hans offentlige virke som teolog, hvad er det så ved hans bidrag er? Jamen, han siger det jo på den måde, og tager også livtag med skabelsesberetningen i det gamle testamente, begge to, både den første og den anden, i altså kapitel 1 og 2. Og så siger han, vi har så fået det her herredømme-mandat, at du skal herske over jordens dyr. Hvor han så siger, jamen, der er et andet. Det er ikke kun det, at vi også skal tage vare på, som der står i den anden. Vi skal vogte på haven og passe på den. Det skal vi måske også allerede. Det ligger der måske også allerede i herske i den første kapitel af første Mosebog, fordi der var der jo tale om en ikke voldelig brug af verden. Man var for eksempel vegetar i paradiset ifølge beretningen selv. Så siger han så, vi har ikke kun et forandringsmandat, fordi det skal vi. Vi kan ikke unddrage os det, vi faktisk skal prøve på at styre os igennem verdens kriser, også med hensyn til de økologiske kriser.
Men det andet, han siger, det er det, vi har også et forundringsmandat. Vi skal altså forundre os og sige, hvad er det for noget? Og derfor skal vi også have en etik, der lader ting være, der altså har et respekt for livet. Og det er jo igen sådan et halvreligiøst begreb, ikke ærefrygt for livet, som egentlig blev skabt af teologen og musikeren og lægen Albert Schweitzer. Altså, vi skal trække os tilbage, i for at noget andet kan vokse frem. Meget fint og spændende. Hvis vi til sidst, før vi åbner for diskussionen, skulle med ganske få ord sige noget om det mere konstruktive og nutidige, så for at vende tilbage eller ende med det igen, som vi har været inde på. Ja, så har vi talt om, at der er mange ruter og mange rødder til offentlighedsteologier. Hvis man ser på det historisk, altså det deskriptive, ja, så er der ikke en slags politisk idé. Det er ikke konservatisme eller liberalisme eller socialisme, som har kendetegnet offentlighedsteologien i Danmark. Men balancen mellem, kunne vi sige, individuel frihed og omsorg for fællesskabet, det har vel været et gennemgående tema. Må jeg ikke sige det på den måde? Det kan man godt. Jeg vil bare så sige, hvis du spørger mig, som et eller andet, der også forsøger på at tænke lidt over tilværelsen, så vil jeg sige, at jeg mener, at den individuelle frihed og ideen om autonomi, at man altså er sin egen verden, og at vi egentlig er et individ, som er fuldstændig udelt, som egentlig individus betyder det. Jeg mener, at det måske faktisk er næsten en kulturel illusion. Så det er et sted, hvor jeg så at sige går ind med den teologiske tradition og siger, jamen vi er faktisk skabt til fællesskab. Og vi er faktisk ikke først og fremmest individer. Så vi kommer ud af, altså vi går ind og ud af fællesskaber. Og det er der vores idéer om, hvad der er væsentligt i tilværelsen, skabes. Og derfor er hele diskussionen om individualitet og individuel frihed også nogle gange forceret. Jeg går selvfølgelig ind for individuelle frihedsrettigheder på det der systemniveau. Fordi jeg vil gerne have ytringsfrihed og religionsfrihed og alt muligt andet. Men jeg siger bare, hvis vi går ned i selve sagen, så tror jeg ikke, at jeg ved ikke rigtig, hvilket individ jeg egentlig er, hvis I spørger mig om det. Så lad være med det. Lad være med at spørge mig om det. Men alt andet må jeg spørge om i chatten, som vi tager fat på nu her. Og der er et spørgsmål fra Areopagos, som handler om noget af det, vi sådan set har været inde på allerede lidt med Ole Jensen, med klimaet og naturen. Er det også en del af vores liv med hinanden? Eller med andre ord, er der nogen, og i givet fald, hvilke implikationer har ideen om dybdeinkarnation for offentlighedsteologi? Det tror jeg er stillet som et systematisk teologisk spørgsmål til dig, Niels Henrik. Så tager jeg det første, fordi jeg mener, at ligesom vi har vores liv til fælles med hinanden, så har vi jo faktisk også dufte, lyde og atmosfære til fælles med hinanden, som vi så enten kan forpeste eller skænke hinanden plads til at have. Så jeg mener egentlig, at naturen bør få en større rolle der. Det havde vi jo på en måde også i Løstrup senere forskning, nemlig det at tale om, at vi er indfældet i naturen, og at vi er altså passive, vi er atmosfæriske væsener, havde jeg sagt, før vi skal trække vejret, før vi overhovedet kan finde ud af, om vi nu er et individ eller ikke. Før vi bliver danner meninger, så lever vi ud af det, som ikke er skabt af hvad du siger, og hvad jeg siger, hvad vi er enige om, og frihed. Så igen tror jeg, at man kunne, at der er en vigtig side af den økologiske tænkning, som har at gøre med, at økologien drejer sig ikke kun om økologien derude, altså den fremmede natur, den ikke skabte natur, men altså også om den natur, vi deler med hinanden, altså den vi er infiltreret i, eller indfældet i, som Løstrup sagde.
Og det tror jeg, at der er meget brug for. Jeg tror i virkeligheden, at vi nu er i en proces, hvor vi overgår fra et mere humanistisk menneskesyn, der netop sætter individets frihed i centrum, eller sådan noget, eller et eller andet andet, noget dennesidigt og noget ikke-religiøst, til et økologisk menneskesyn, hvor vi faktisk lever ud af, ind og ud af hinanden, og trækker samme luft ind, og egentlig er disse atmosfæriske mennesker. Så det, og der synes jeg egentlig, at der er gjort en fantastisk god begyndelse med Løgstrup, også med den sene Ole Jensen, for til at begynde med interesserede Ole Jensen sig alene for den fremmede natur, det vil sige den ikke-menneskelige natur. Nu har vi egentlig brug for at tænke over mennesket som del af den natur, vi er filtreret ind i, og hvor vi faktisk også selv spiller en meget stor rolle, jævnfør udtrykket, at vi lever i den antropocene tidsalder, eller den menneskeskabte tidsalder. Det er et vilkår, vi ikke kommer udenom. Ole Jensen var jo en af dem, der gjorde opmærksom på, at problemet i at tænke på en måde, der separerede mennesket fra naturen, eller tænkte mennesket som noget separat og uafhængigt af naturen, og hvor hans, eller en af hans indsigter var, at en del af det problem, som set skyldtes indoptagelsen i kristendommen af en græsk tænkning, altså en græsk dualistisk tænkning, kan man sige. Er det du siger, Niels Henrik, altså med at bevæge sig væk fra en humanistisk tænkning, er det jo også at bevæge sig væk fra den der dualistiske tænkning, altså hvor mennesket er adskilt fra naturen, men at vi i højere grad, altså også ud fra de kriser, som vi står i, der tænker jeg på klimakrisen, ser os selv som en del af den natur. Altså at mennesket er ikke, og bør ikke tænkes adskilt fra naturen, men ses og tænkes som en del af naturen selv. Ja, altså, jeg kan godt lide den franske, nu afdøde antropolog Latour, som siger, jamen det, der skete i den moderne tidsalder, det er det, man lavede en sondring mellem menneske her og natur derovre. Menneske står her, og det er så natur, det vil sige, at have, det er så et stykke kultur, hvorimod en vildmark, det er så natur, osv. Og han siger, så snart vi laver den skelnen mellem menneske og natur, så flytter vi Gud ud af verden. I stedet for at forstå Gud som en del af hele den livssammenhæng, vi lever. Jævnfør Paulus, der sagde, at nu er det ikke længere mig, der lever, men Kristus, der lever i mig. Eller en anden version af det, ganske vist lidt mere alment fra apostlenes gerninger, at Gud er den, i hvem jeg lever og rører sig er. Altså, at vi ikke må flytte Gud ud af vores liv med hinanden. Det er da i hvert fald en teologisk pointe, men det er ikke en teologisk pointe, der sådan lige kan udmøntes til et bestemt syn på den politiske dagsorden, tror jeg. Og tilsvarende bliver der også spurgt om til dybde inkarnation, og det er, og tak for det, Christine, som jeg kan se lige nu. Og dybde inkarnation er jo sådan set det forståelse af, at inkarnationen ikke drejer sig om, at Gud blev forenet sig med et bestemt menneske, Jesus af Nazaret, og det var så det. Nej, han blev jo netop menneske, som vi er vant til at se, men der står ingen steder i det nye testamente, at Gud blev menneske. Der står derimod, at Guds ord bliver kød, går ind i hele den sammenhæng, vi er en del af. Og det afgørende ved det er så, at hvis det er Kristus, vi taler om, så er der ikke kun en skabende aktivitet, men så er der også en medlid. Der er så at sige en sans for den lidelse og den sårbarhed, der findes i den her verden. Og det åbner sådan set for en meget stærk sådan set, teologisk engagement med sådan nogle spørgsmål som sårbarhed og lidelse. Men uden at jeg tror, at man kan operationalisere det så enkelt, som man siger, jeg kan bare henvise til Kristus, så skal du have det her synspunkt på, lad os sige, unges mistrivelse. Som en opfølgning på det, vi taler om nu, har Christine skrevet, hvordan tænker vi så anden trosartikel ind i vores infiltrethed i naturen? Hvad gør vi med det relationelle aspekt af kristendommen her? Hvilken inspiration kan man hente fra østlige idéer og med den mere energetisk menneskesyn? Ja,
Altså, nu ved jeg ikke, hvad der menes med østlige idéer, om det er østortodoxe idéer, der er jo simpelthen tanker om de guddommelige energier, eller energier i det hele taget. Energibegrebet er jo meget, kan jo bruges på mange forskellige måder. I Østkirken bruges det om de energier, som Gud, så at sige, skænker til sit skaberværk, og hvor i Gud selv er til stede. Så det er noget, jeg selv, så at sige, går meget ind for, havde jeg sagt. Og hvordan det så forholder sig til andre ting, om vi er sammen i energier. Jeg synes, det er helt... jeg har ikke noget problem med det, men jeg vil altid gerne høre mere om det, så det bliver lidt mere, præcist. Og jeg vil bare lige sige, fordi jeg ikke fik det sagt det før, at min idé er ikke, at vi skal gå væk fra et humanistisk verdensbillede, eller at vi skal gå væk for at sige, hvilken værdi, der ligger i hver eneste menneske på jorden, men vi skal være mere end humane for at kunne være humanister på en virkelig måde. Det vil være min tese. Ja, altså at den humanisme skal bredes ud til altså, og ikke være antropocentrisk, men også sådan set være skabelsescentreret eller skabelsesbred. Det er det, du tænker på også. Ja. Så er der et helt andet spørgsmål, og et helt andet slags spørgsmål fra Daniel, der spørger, hvorfor er det ikke lykkedes i Danmark at have et stort kristendemokratisk parti? Jamen, det kan man jo godt diskutere, og det er jo ikke den rigtige til at svare på. Jeg tror, det skyldes, at Kristelig Folkeparti og Kristendemokraterne, som det senere hed, og hedder nu, egentlig er kommet til at fokusere for meget på nogle enkelte sager. Og det var jo som led i en abortmodstand, det kom frem, og det er ligesom hængt ved partiet, at det var så at sige et enstatsparti. Og det gælder jo ikke. Vi har jo for eksempel haft en rigtig meget dygtig klimaminister, jeg kan ikke huske, hvad han hed dengang, som jeg ved fra andre politikere, at de siger, at han gjorde et virkelig godt stykke arbejde. Og der har jo også været familiepolitik, og der har været rigtig mange andre ting. Jeg tror, at den rolle, hvis jeg skulle gætte på det, så er det, at den rolle egentlig varetages af Socialdemokratiet i Danmark i meget høj grad. Og også selvfølgelig en periode af aspekter af det, som igen har det så meget at gøre med det nationalkirkelige, der er blevet varetaget af Dansk Folkeparti. Så jeg tror, så man siger, at kristendom i Danmark historisk har ikke kunne lade sig oversætte til et bestemt politisk parti, men er jo blevet oversat til mange forskellige, altså, og i den forstand er det jo kristne i mange forskellige partier. Ja, det ville jeg have ønsket, at jeg selv havde sagt, Jonas, fordi det synes jeg er fuldstændig korrekt. Ikke? Der er jo simpelthen en liberalistisk træk i kristendommen, ikke? Fordi hver eneste menneske har en uendelig værdi. Der er også et konservativt træk, fordi der er noget, vi skal bevare for at kunne omforme det. Og der er altså også et meget socialt træk, som altså bliver repræsenteret måske mere af venstrefløjen end af højrefløjen for øjeblikket. Som en opfølgning på det her med partipolitik, der spørger Biver Nygaard, hvor intakt eller defekt er traditionen fra Hal Koch og Løgstrup til nutiden? Altså de politikere, der nu er valgt til Folketinget, og det er det jo her ganske for nylig. Ved de, hvem Hal Koch er, hvem Løgstrup var, eller hvordan og hvorledes? Sidder det stadig i væggene, eller skal vi spejle efter nye bannerførere? Og hvis du tænker over det, Henrik, så synes jeg jo også, at det er værd at overveje eller tænke over, at både især Hal Koch, men jo også Løgstrup, det virkede jo i en tid med store kriser. Altså der tænker jeg på altså den politiske krise, som 2. verdenskrig jo også var, ud over andre slags kriser. Så var det jo i Danmark en stor politisk krise. Altså hvordan skal landet styres? Eller skal man opgive at styre det, eller hvad skal man gøre? Altså altså i tiden efter 2. verdenskrig, hvad er det, man skal navigere efter som samfund? Og hvor både Hal Koch og Løgstrup jo blev public intellectuals, altså offentlige intellektuelle i Danmark, kan man sige, som var med til at præge og informere den offentlige debat. Løgstrup, han var med i Biblioteksforeningen, havde lavet folkebiblioteker. Altså som en, hvad skal man sige, som en udmøntning af den samfundsmæssige vision, han,
han havde. Ja, men de her teologer, der virker i en krisetid, ja. Ja, er der brug for teologer, der virker i den krisetid, som vi er i for tiden, hvor vi både har en hvad skal man sige, en sikkerhedsmæssig krise, vi har en sundhedskrise, og måske også en økonomisk krise på vej. Er der brug for teologi i den her tid? Ja, og altså for det første vil jeg sige, jeg tror ikke, der er noget, der bliver selvfølgelig overleveret. Altså det er klart, ikke mindst Løgstrup, men også Alcocks idéer lever videre mange steder, og det er styrken ved dem. Altså at Løgstrup kom ind i sundhedssektoren, har gjort, at hans virke bliver ved med at virke inden for et bestemt sektor, for eksempel. Men så det med kriser, det tror jeg er fuldstændig korrekt. Altså politolog, professoren fra CBS, Uwe Kaj Petersen, har jo netop sagt, nu er der brug for teologer. Hvornår var der brug for teologer? Jamen det var der faktisk under coronakrisen, sagde han. Fordi her var der egentlig stillet et spørgsmålstegn om, hvilke valg et samfund overhovedet tager. Lad os sige, forskellen mellem den danske og den svenske coronapolitik, eller for nu at gå helt til den anden side, den kinesiske coronapolitik. Så jeg tror, at hver krise kalder på en kreativitet, at man kommer til at sige noget nyt. Men jeg tror, at det billede med, at vi skal finde bannerfører, egentlig er, altså, jeg synes, jeg kan se mange offentlighedsteologer, det er ikke altid fagteologer. Altså, jeg mener jo sådan set, man bliver nødt til at se i øjnene, det er sådan set, hvad hedder hun nu, fra Valby Kirke, hvad hedder hun? Sørine Godfredsen. Sørine, ikke? Det er Sørine, der er den mest aktive offentlighedsteolog i vore dage, og hun er ikke universitetsansat, men hun er altså teolog og bringer det også ind, og ikke bange for det og gøre det. Men jeg tror, at at man skal ikke tænke på bannerfører, fordi så mister alle modet. Ikke? Man kan ikke sige, hvor har vi en ny korreløs på henne. Men vi skal simpelthen sige, inde på universiteterne skal vi sige, at den offentlige samtale er utrolig vigtig, og ikke kun sådan en nebengeschäft, som det jo faktisk er for mange af os. Så det vil sige, at man kan gøre noget for det. Man kan altså også gøre noget inden for kirken for at sige, jamen, jeg behøver ikke at være enig med, hvad Sørine Godfredsen eller andre siger hver eneste gang, men jeg er glad for, at hun gør det. Så hun er måske ikke bannerfører, men hun er snarere en stedfortræder for rigtig mange andre. Og dem har vi brug for, og jeg mener egentlig, at for tiden er det faktisk meget ofte behjertede præster, mere end det er universitetsintellektuelle, som har taget den, som har gjort mest, så at sige, offentlighedsteologisk. Så er der spørgsmålet om Halcock og hans virke. Jeg vil rigtig glad, hvis der var nogen, der vil sige, at det ikke var sådan, men jeg tror faktisk, at det er sådan. Der er et spørgsmål eller en kommentar om Halcocks virke som teolog. Han var jo kirkehistoriker primært. Er det trådt i baggrunden i offentligheden? Det er en konstatering af, ja, det er. Kan man påpege unikke kristne elementer i hans demokratitankegang? Og hvordan kan det netop være, at den kristne udvikling af den nordiske demokrati er trådt så meget i baggrunden, som det er? Og det tror jeg handler om, vi var inde på det her med en syntese mellem kristendom og demokrati. Og som du rigtig påpegede, Niels Henrik, så er det jo ikke sådan, at han siger, at kristendommen er demokratisk, eller kristendommen, hvad skal man sige, at der er noget i kristendommen, som kun kan trives i demokrati. Det er ikke det, der er pointen. Men det er en slags syntese mellem kristendom og folkestyre, altså den nordiske tradition. Er det ikke mere rigtigt at sige det på den måde? Altså hvor den syntese peger hen på, altså hvis man vil have sandhed, så bliver man nødt til at have frihed. Man bliver nødt til at have frihed til at danne sig sin egen mening. Uden frihed, så vil man ikke have værdigheden eller ærligheden, og uden de to, altså værdighed og ærlighed, kan man ikke gøre sig håb om at finde sandheden. Så kun ved at have frihed kan man håbe på at finde sandheden, men det sker dialogisk og i fællesskab, altså, og det er det, som folkestyret er i sin essens. Altså, og så er vi tilbage ved det nordiske, altså, og på den måde bliver det en syntese mellem det kristne anliggende, altså om at finde ud af, hvad kommer det an på i sidste ende, hvad er sandt,
altså for både for den enkelte og for fællesskabet, og det nordiske, det med folkestyret, det med at tales ved på ting. Er det ikke en fair gengivelse? Jeg ved ikke om det. Jeg mener, det er en fortolkning af det, og jeg synes, at den er spændende, og det er den. Men jeg vil bare sige, at nu taler vi sådan om demokrati, det betyder noget med folkets stemme og folkestyre, men da vi indførte demokratiet i 1849, så var det jo egentlig kun ganske få, der kunne stemme. Det var for eksempel kun mænd, og det var også kun formuende mænd. Så det vil sige, at i virkeligheden var det en lille del af befolkningen, om det nu er 15% eller 20%, ved jeg ikke. Og sådan har det jo endnu mere været tilbage i tiden, når man gik til tingstedet. Så var det jo igen, altså det var de adelige, som altså spillede en meget stor rolle der. Så demokratiseringen er jo også en langstrakt proces, hvor friheden til at tale, altså så at sige, kun er blevet vundet ad over. Men er der ikke netop i teologi og i reformatorisk teologi en stærk demokratiseringsimpuls? Der tænker jeg på den idé, at den fattige bondemanden og kongen altså står til ansvar lige fuldt begge to i forhold til Gud. Jo, altså det er klart. Det er det fælles grundlag. Inden for kirken er der ikke forskel på høj eller lav, eller jøder og grækere, eller mand og kvinde, og hvad ved jeg. Men det er jo et spørgsmål, hvordan det så bliver transporteret over i samfundssystemer. Og der tror jeg, man må sige, at, og det synes jeg egentlig var en god idé, altså når nu de første reformatorer sådan set altså blev understøttet af fyrster og konger, så gjorde de det, fordi de var så at sige godvillige konger. De skulle sørge for almenvældets sag, og de skulle sørge også for kirkens sag der. Så det er jo en meget vigtig impuls, men ved siden af det er der hele den impuls, som jo man også kan sige, ligger i vores menighedsråds lovgivning, nemlig det, at der er noget, der hedder det almene præstedømme. Altså, det går jo tilbage til Luther. Igen, inden, altså mange af idéerne til demokratiet, kan man sige, bliver født af en kristen idé om, at hver høj eller lav er lige tæt på Gud. Og altså egentlig skal kunne sige evangeliets ord til hinanden eller til andre, når der ikke er nogen, der har fået der til stede, eller som kan gøre det bedre. Og herhjemme i Danmark kan man jo også pege på, at vi fik menighedsrådet i 1903, og det var først i 1907, at også kvinder kunne stemme ved og var valgbare til kommunalvalget. Og det var først i 1915, at det var til folketingsvalget. Men i 1903, der var altså alle kvinder og uformuende, de var så at sige valgbare. Det synes jeg er en vigtig ansats som et historisk perspektiv, men i dag betyder det jo mindre, fordi der er ikke nogen, der er uenige i det. På kirkedagene var jeg så heldig at høre et foredrag med Hartmut Rosa, en tysk sociolog, som er meget har fået stor bevågenhed i de senere år her, hvor som blandt andet har en idé om resonans, altså og mening, altså der hvor man hvad skal man sige, meningen opstår der, hvor man føler, at der er en resonans mellem hvad man selv er og gør og den verden man er en del af, og det var rigtig spændende. Jeg kom jo til at tænke på, at det er en slags nutidig offentlighedsteologi. Vil man kunne sige, at sådan en sociologisk teori, som det jo egentlig er her, kan have nogle broer eller fungere som en bro også til at tale teologisk om, altså hvad er det at være et menneske i verden? Hvordan bliver meningen til? Hvordan orienterer vi os? Hvordan navigerer vi os? Og hvad er det for nogle udfordringer, vi møder? I hvert fald kan man sige, at Hartmut Rosa med sin resonansteori giver stemme til en religiøs bevidsthed. Det skal han jo gøre ikke som teolog, men som sociolog. Det vil sige, at han prøver på at undersøge,
hvordan fungerer det i folks liv, når man siger, at der er for eksempel en dybderesonans i vores liv, når man siger, at Gud er ligesom den opfattelse, at der er en dybderesonans i vores liv, så hvilke situationer vi end kommer ud i, så er der altid en, der lytter til dig. Det svarer jo sådan set meget til dåbsbefalingen, og se, jeg vil være med jer alle dage indtil verdens ende. Men altså netop også fra dybet, det er også meget tæt på dybdeinkarnation. Så det synes jeg jo er utrolig glædeligt at se, at han har sans for det. Og på samme måde mener jeg faktisk også, at vi har brug for en gennemtænkning af begrebet synd, som jo er et utrolig upopulært begreb i de fleste offentligheder, som vi har nævnt, ikke? Og også så at sige i folkehavet. Så er det altså, at Harpo Rosa siger, synd er i et resonansteoretisk perspektiv, det er uvilligheden til at mærke resonansen fra andre omkring os. Altså, og der er vi jo, hvad skal man sige, offentlighedsteologien, det er en slags oversættelseshjælp. Kan man ikke sige det på den måde? Jo, ja. Og det er jo, altså det er utroligt vigtigt, at der findes en række forskellige stemmer, og jeg er ikke altid så interesseret i, om de er kant-teol eller ikke kant-teol, altså, men altså om de så at sige har den der sans evner at artikulere de former, de sanser og de måder at forstå verden på, som er så centralt, lad os sige, for den kristne skabelsestro, men faktisk altså også for den kristne tro på at Gud er gået ind i kødet og taget kødets vilkår på sig, og derfor lytter til tilværelsen indefra, så at sige. Det bliver det sidste, vi når her, Niels Henrik, for jeg skal nå at sige en lille smule om de kommende webinarer. Der er jo flere webinarer på beding, alt sammen, som har udgangspunkt i den her bog om offentlighedsteologi, som skal købes på Eksistensens Forlag. Det var meningen, at vi næste uge skulle have hørt Mathias Sommer Bostrup, som er lektor i kirkehistorie i Aarhus, men han har bedt sig undskyldt. Så det bortfalder. Så næste webinar bliver faktisk 1. januar måned, den 11. januar, hvor Nick Bredholdt, sekretæringsleder i Rigsam, vil diskutere økonomisk ulighed og kirkernes respons. Og det er det, som han har skrevet om i bogen her, et rigtig spændende kapitel, som jo så zoomer ind på et tema, nemlig økonomi og spørgsmål om der findes, hvad skal man sige, et kristent eller et teologisk perspektiv på den økonomi, der holder os sammen og fælles i vores samfund. Så det er det næste, der sker her i vores lille webinarserie. Så vil jeg sige tak til dig, Niels Henrik Gregersen, professor på Københavns Universitet, fordi du både vil skrive i bogen, og fordi at du vil stille op her eftermiddag og diskutere offentlighedsteologi i en dansk tradition med os. Og tak til alle jer, som lyttede med og har vist interesse for offentlighedsteologi som anliggende på den måde. Vi høres ved. Ja, det sidste ting, jeg skal sige, det er, man kan jo se de tidligere webinarer på hjemmesiden offentlighedsteologi.dk, hvis der er nogen, der har gået glip af nogle af webinarerne. Tak for nu, og tak for i dag.